Jeg var ikke meget ældre end Kion, da det skete. Dengang jeg var leder for min løvernes skarte. Dengang jeg var leder af garten, gik jeg tit alene på vagt. Så da jeg mødte en fremmed, blev min mistro slet ikke vagt. Han sagde, jeg har magt, jeg har visdom, og at den mægtigste skulle regere. Med hjælp fra mig og mit brød, kunne vi to overtage alting her. Han tænkte i helt nye baner, jeg var ikke stærk for at kunne lide hans idé. Men den fyr havde lagt planer, og havde en ven, jeg ikke kunne se. De kender mig som skar, den dag fik jeg mit ar. Den fremmede kunne give mig en modgift, så længe hans ordre blev fuldt. Men jeg kigger deles af mok, mit brød blev en dødskatapult. Mere hyldet, mere rost, stod de klar, for det heller ærligt fortjent. Men mor fars har gjort nar af mit ar. Jeg synes ikke, han skulle være vores regent. Her fik jeg navnet Skar. Det var sådan, det var. Så blev min første hævnplan spoleret, da mit brød forsvandt. Jeg fik dog succes med den næste. Mor fars har røg ned fra en gang. For skarns ungen Simba havde jeg været konge i dag. Men Kion og hans farmand får nu deres livsned og lag. Så husk nu, hvem jeg var, da jeg fik navnet Skar. På lille karte gør jeg klar, for snart får I selv. Yeah.